Hej alle sammen. Nu filmer jeg lige mig selv igen, fordi jeg lige er alene. Og jeg lige har muligheden for at få en anden til at filme. Men jeg vil lige lave en lille video omkring det omkring Justin Bieber. Fordi jeg har jo postet et billede på Instagram, hvor jeg skrev, hvor jeg skriver, at jeg er fan af Justin Bieber. Men jeg synes ikke, det er okay, det han har gjort med, at han har kørt alkohol. Eller spritkørsel, hvor han har haft, eller kørt ræd, kamp, hvordan siger man det? Han har haft, ræskamp, eller hvad fanden det hedder, sammen med en ven, og så var han påvirket af alkohol, og var blevet anholdt, og det synes jeg ikke, der er okay. Så er der nogle af jer, der fuldstændig har misforstået det, som tror, at jeg hater på Justin. Men det gør jeg altså ikke. Jeg hater overhovedet ikke på Justin. Det eneste, jeg siger, det er, at jeg synes ikke, det er normalt, at støtte, altså selvfølgelig kan alle gøre det her, og, eller jeg vil ikke sige, at alle kan gøre det, fordi jeg vil ikke kunne gøre det, fordi at det ville jeg bare ikke, om jeg var påvirket eller ej. Jeg ville aldrig nu sætte mig ind i en bil og køre ud og have ræs, eller hvad nu det kaldes, fordi at seriøst, jeg synes, det er uhyggeligt, så mange mennesker, der dør i dag af bilulykke, og selvfølgelig skete der ikke noget, men alligevel, det er ikke okay, at Justin gør det, fordi Justin har så mange folk til, altså der er så mange, der ser op til Justin, så mange millioner af folk. Tænk, at nogen gør det, fordi de tænker, at det gør Justin, så gør vi også det. Hvorfor skulle de gøre det? Fordi at alt det Justin gør, det gør folk. Unge fyre ryger, og unge fyre får hans tatoveringer, små børn gør det. Altså, selvfølgelig er det ikke okay. Jeg synes godt nok, at man skal også have lov til at sige sin ærlige mening. Jeg kan godt lide Justin, men jeg synes ikke, at Justin er et godt forbillede længere. Jeg synes, han er blevet for meget. Jeg synes, der er sket for mange ting i hans liv. Og jeg forstår ham sgu også godt på en eller anden punkt ved, at der er så meget pres på ham. Men alligevel, så skal man bare tænke sig om. Og det kan godt være, at nogen siger, at man må næsten ikke sige sin ærlige mening omkring Justin, synes jeg. Fordi der er så mange, der går amok. Hvorfor støtte? Altså, jeg siger ikke, at man ikke skal støtte ham, men lad være med at forsvare noget, som er livsfarligt. Fordi tænk nu, hvis nu, at Justin havde dræbt en, og måske var det dig, eller din mor, eller nogen af din familie, eller nogen, du kendte til, var det så også stadigvæk okay, at Justin kørte spritkørsel? Bare fordi, at det Justin, synes jeg bare, at der er rigtig mange, der skriver, at det kan ske for alle og sådan noget. Ja, det kan godt være, at det kan ske for mange, men ikke for alle. Det kan godt være, at jeg overhovedet ikke er lige så kendt som Justin, og overhovedet ikke er kendt, men jeg har rigtig mange mennesker, jeg er et offentligt menneske, og der er rigtig mange, der følger mit liv. Jeg kunne aldrig nogensinde drømme om at for eksempel post, at jeg ryger. Ja, jeg ryger smøger, og det er ikke noget, jeg er stolt over. Jeg er faktisk flov over det, men jeg har de ting, jeg poster, de tænker jeg over, fordi at jeg ved, at der er rigtig mange unge, små børn, der følger mit liv. Og tit så gør folk, der følger dig, de ting, som du også selv gør. Så jeg synes virkelig, at man skal tænke sig om. Og bare fordi, at man selvfølgelig stikker lidt til Justin og siger sin mening, så synes jeg ikke, det er i orden at nedgøre folk. Bare fordi, at man siger, at det ikke er okay. Selvfølgelig, det hører også med til det her. Der er også noget, der hedder bagsiden af medaljen. Og Justin burde jo vide, at sådan er det nogle gange. Og selvfølgelig, jeg ved ikke, hvorfor han gør, som han gør. Men selvom han har gjort det her, så er jeg stadig fan af ham. Men jeg støtter ham ikke i, at det er fint nok, at han har gjort, som han har gjort. Så nogle af jer skulle i hvert fald vaske jeres mund og tænke om, før I snakker. Fordi at jeg sagde det, som jeg gjorde. Og jeg skrev faktisk også, at jeg var fan af ham. Men jeg vil også sige, hold op, der er rigtig mange af jer, som virkelig godt kunne forstå mig, og jeg er virkelig overrasket, så det er fedt. Så det var bare det, jeg vil sige, og jeg vil lige lave en lille video til jer. Så vil jeg smutte igen. Ja.